Alt det træning, vi har, det starter med vores e-learning-forløb. Vores e det, ligesom, det hedder core track. Det er grundpillen i at kunne betjene vores robotter. Hvis du så skal på en core træning som er, det kan man også kalde vores grundkursus, så tager du først e-learning-forløbet, og når, så kommer du ind til en af vores uh, træningslokaler, hvor vi så har uh, rigtige robotter og transportbånd osv. Og, så videre, så videre. og det første, du så egentlig skal gøre, når du kommer her, det er at genskabe alt det du har lavet online, men med en rigtig robot. Altså simpelthen få få det ind under huden hvordan det fungerer. Og ud af de, hvis man siger 5000 nye der kommer ind forbi, hvor mange kommer så til det stadie? Altså er det 5% eller 100% eller hvor, hvor er vi henne? Ved, ved vi noget om det? Jeg ved jo for eksempel der der er mange øhm, af vores vores ret store kunder som bruger e-learning til deres egen interne træning af nye medarbejdere så bruger de det øh, på, på nok det samme måde, som vi gør, som en pre-study til lige at få det grundlæggende på plads, og så kører de selv deres egen interne træning lige i forhold til, hvis det er ved BMW for eksempel, i forhold til, hvad de skal lave. Øh. Udover det, så har vi også en del kunder, som er universiteter, hvor øh, lærerne der, de er frygtelig glade for, at de har en gratis online-del, som de kan sætte eleverne i gang med og det er jo også et, et interessant område for os øh, at sælge robotter ud til øhm, til universiteterne. Det her med at man at at kunderne bruger content også, det betyder at content fungerer i, i forskellige stater i forskellige kontekster, og det synes jeg jo er noget af det som, som er en, en generel trend vi oplever i markedet, hvis man kan få content til at blive noget der kan genbruges forskellige steder, både som i salg, marketing træningsmateriale til interne medarbejdere og eksterne medarbejdere, og nu også i det her tilfælde kunderne, så har man jo fundet en formel, som gør det, som gør det nemt og skalerbart. Rent kommercielt, så er der jo både det, at vores e-learning kurser er gratis, og det kan man sige, det, det kan måske tænkes som ren, ren tilsætning, men vores øh, kurser, de koster jo penge. Det er jo en indtægtskilde i sig selv. Så ved vi også det, at de kunder, der bliver ordentligt trænet, som kører træning ved os, de kører generelt flere robotter, end de kunder, der ikke gør. Og de oplever langt færre problemer. Jeg tror, det er lidt uofficielle tal, hedder noget med 70% færre henvendelser til tech support, fordi de er blevet ordentligt trænet. <tryk> Så er der den anden del i det, det er, at vi træner jo også vores, øh, vores distributører, som sælger robotterne. Og der ved vi, at de distributører, som har modtaget træning. Det er ikke alle, der vælger at gøre det, fordi de også skal betale for det. Men vi ved, at dem, der modtager træning, de har generelt et salg, der ligger 10% over dem, der ikke gør. Business casen er der helt sikkert, men, det handler om at, gøre det ordentligt. Det handler om at, gå ud og finde ud af, jamen, hvor, er det, hvor er det, man hjælper folk henne.